Hallo alle sammen, det er Viggo Ridder her. I dag skal vi snakke om AK, altså Kalashnikov, den russiske våbendesigner. Vi skal også vise jer, hvordan det er, vi putter batterier i de forskellige modeller, vi har her. Så vi starter med AK-47, den kinesiske udgave. Så vi har faktisk valgt ikke at putte batterier i, fordi at vi vil gerne vise jer, hvordan vi gør. Det vi ser her, det er så faktisk den ledning, der gør, at strøm den kommer fra batteriet op i våbnet, så det er du kan skyde. Og I undrer jer sikkert over, hvad den der boks der, den er for noget. Men det er altså sikringen, der sidder derinde. Og det er altså en ret stor sikring, vi har her at gøre med den her. På den måde sætter jeg batteriet til. Undskyld, jeg kom lige til at sige magasin. Jeg er ved at sætte den rigtig godt på her. Så jeg er helt sikker på, at den sidder der. Og den er blevet klikket ned, fordi den kan nemlig klikke op og ned. Og så putter jeg den ind her. Whoopty. Og I skal lige sørge for, at den ryger helt ind. Og så bøjer I den. Whoopty. Ind. Og presser lidt ekstra til. Og så er det på med den her. Og så har vi en AK, der kan skyde. Det her er det magasin, der hører til. Og det er faktisk et aluminiums magasin. Og med det magasin, der følger der sådan en speedloader. Til speedloader, sådan nærmest. Til, som du så kan fylde kugler i. Og så kan du fylde det i magasinet. Du kan, den her den er så lige knækket. Og så fylder du sådan set kugler i på den der måde. Og ja. Det er netop lidt lettere med den her, fordi at så rører kuglerne ikke ud til alle mulige forskellige steder. Så bare så I ved, der er ikke kugler i, og altså noget. Så og her indstiller I på, om det skal skydes semi-automatisk, eller der skyder den så semi-automatisk, automatisk og safe. Så vi skyder lige på semi-automatisk. Og nu fuld automatisk. Flot det her. Og det var sådan set vores AK-47 her, den kinesiske udgave. Men nu skal vi så til den anden herovre. Og jeg ved ikke, vil du sige det fra? Nej, okay. Den her er den nyeste, vi nok har her på bordet. Og det er en AK-105 Kalashnikov. Med den her, der kan du faktisk ikke putte magasinet i hernede. Fordi at det er sådan et stok, hvor det er, at den kan knækkes sådan der. Og så sættes tilbage igen. Og så hvis der du skal putte batteriet i, så er det altså her. Der ligger normalt den her på, som er her. Der. Og man putter det i, sådan der. Og endelig ikke skubbe for langt ind. Så for ellers så sidder den nemlig fast. Det skal lidt længere ind. Det skal lidt længere ind, okay. Sådan. Så ser det ud til at være. Så er det på med den der. Nu har jeg så lige min helt egen måde at gøre det på her. Upti. Sådan. Man kan se, sidder den der helt godt. Og den vejer cirka 3,5 kilo. Og med magasin, så ved jeg, så var det nok egentlig ikke helt så meget mere. Fordi magasin, det er et plastikmagasin. Ligesom på den rigtige, faktisk. Der er ikke nogen kugler i den her heller. Og ja. Nu skal vi lige afprøve den. Og sådan så I ved det.
Så hernede på AK, der gør man det den vej. Ligesom på den her. Det er dens magasin. Så men der er ingen kugler i. Og det er det samme som ved alle de andre. Semi-automatisk. Automatisk. Safe. I det der skyder vi semi-automatisk. Og så er der fuld automatisk. Fantastisk. Også lækkert gevær. Jeg vil nok råde det til dem der gerne vil have lidt mere end de andre og sådan noget. Fordi at det er virkelig blærerøst gevær det her. Det kan jeg godt love jer. Det er virkelig fedt gevær. Så det var sådan set vores AK-47 kinesiske udgave. Og den russiske AK-105 Kalashnikov. En af de verdens mest berømte våbendesigner. Det var alt herfra, og vores AK'er